Velkommen 9. klasser fra UMD. Velkommen til andre tilhører, og især velkommen til eftermiddag Birgit Fischermann, som er kommet hele vejen fra Israel, inviteret op i anledning af det, nogle af jer har været engageret i her også, nemlig etablering af sådan et læringscenter for holocaust og folkedrab. Robert blev i jeres alder sendt til Reichenstadt-lejren, fordi han var jøde. Birgit lykkedes det at slippe over sundet med sin familie i sikkerhed i Sverige. Senere blev Robert ingeniør og flyttede sammen med Birgit til Israel. Men alt det vil Robert selv kunne fortælle meget bedre om og meget mere udførligt om i de næste lille times tid, hvor I så bagefter får lejlighed til at stille nogle spørgsmål også om, hvad der var, der skete dengang. Men velkommen til og god fornøjelse til alle. Værsgo. Tak. Ligesom så mange andre holocaust-overlevende, så har jeg gennem årene været mig ved at tale om mine oplevelser, og i det hele taget beskæftiget mig med dette emne. Så længe man er ung, så er det lettere at fortrænge sådan nogle ting, men med alderen rykker det frem, og specielt når man selv har børn og børnebørn. Da jeg efter 63 års tavshed begyndte at skrive mine erindringer, der havde mit yngste barnebarn samme alder, som jeg havde dengang, da jeg blev taget af tyskerne, nemlig 15 år, sammen med min mor og 3 yngre søskende, blev vi stuet sammen i kreaturvogne, Tyskland, efter at vi var blevet sejlet dertil, og vi tilbragte 18 måneder under umenneskelige forhold. Jeg har ligesom mange andre holocaust-overlevende været plaget af mareridt i mange år. På den ene side var jeg bevidst af, hvor vigtigt det var at fortælle om det, man har oplevet. Og på den anden side, så var jeg ikke i stand til det. Der er stadig mennesker, der påstår, at det slet ikke har fundet sted. Men vi, som har prøvet det, vi bliver færre og færre til at bevidne det. I Israel dør der hver måned ca. 1000 af de overlevende fra lejrene. Og de fleste mennesker er ikke i stand til at tale om det. Jeg begyndte at skrive mine erindringer for 63 år, efter 63 års tavshed. Efter jeg havde fået en bog skrevet af den danske forfatter Dea Trier Mørk, om 10 jøder, der i en robåd var på vej over til Sverige. Jeg måtte have længere pauser. Jeg kunne ikke blive ved med at diktere til min kone, som skrev det på computeren. Jeg måtte holde lange pauser. Og siden har jeg samarbejdet med en dansk journalist, Allan Sørensen, som bor i Israel. Og efter 7 års forløb blev bogen udgivet på Gyldendals forlag. Og titlen hedder At forstå er ikke at tilgive. Der findes jo et ordsprog, der siger at forstå er at tilgive. Men jeg har grunde til at give min bog den tekst. På grund af, at den danske regering ikke var i stand til at beskytte sine jødiske borgere på grund af den store overmagt fra tyskernes side, overvejede vi at tage til Israel. Og jeg blev spurgt, om jeg tror, at det, der skete dengang, kan ske igen. Jeg tør ikke at sige nej. Og derfor besluttede vi os at tage til Israel for et år, for at se, hvordan forholdene var, om vi kunne bo i Israel. Så vi rejste i 1964, rejste med vores 2 døtre på 4 og 7 år, rejste vi til Israel for et år i en Fiat 600 ned gennem Østeuropa. Da vi kom til
Tjekkoslovakiet, der var vi nogle få kilometer fra lejren, og jeg besluttede mig til at besøge den. Jeg havde en meget voldsom trang til det. Noget, jeg ikke kunne forklare dengang, og jeg kan heller ikke forklare det i dag. Men besøget var ganske kort. Jeg troede efter det besøg, nu havde jeg gjort op med Theresienstadt. Men det viste sig, at det skulle følge mig hele livet. Og mange af de beslutninger, som jeg har taget, er en direkte følge af opholdet, selvom det kun var en relativt kort periode i mit liv. Tyskerne besatte Danmark den 9. april 1940, og indtil oktober måned mærkede vi ikke noget til jødeforfølgelser i Danmark. Vi boede i København. Min far, min mor og 6 søskende. Jeg var det 3. barn. Jeg er født den 19. april 1928. For ikke I skal bryde jeres hjerner med, hvor gammel jeg er, så kan jeg sige det med det samme. Jeg er 88 år gammel. Vi levede i meget beskedne kår, og vores forældre kunne ikke tillade sig at give os børn det, som andre forældre kunne give deres børn. Jeg gik i den jødiske skole indtil 7. klasse. Der var ikke mere end 7 klasser. Om vinteren måtte vi, både vinter og sommer, måtte vi spacere en lille times gang fra, hvor vi boede til skolen, den jødiske skole. Og jeg husker en vinter, hvor det var minus 10 grader. Jeg kom hjem, og jeg havde gummistøvler på. Det er ikke lige det rigtige fodtøj for at gå med vinter. Da jeg kom hjem, var mine fødder så ophovnet af kulde, at min far måtte skære gummistøvlerne op og bearbejde mine fødder med sne for at varme dem op. Fra jeg var 12 år gammel, arbejdede jeg i et mejeri. Jeg skulle udbringe mælk og brød. Jeg skulle møde hver morgen kl. 6, 7 gange om ugen, og også 3 eftermiddage. Da jeg var færdig med at udbringe brød og mælk, så tog jeg i skole. Jeg har sikkert ikke været en særlig vågen elev, og jeg må sige, at jeg brød mig ikke om skolen. Jeg gjorde mig heller ikke umage. Og da de 7. klasse var overstået, så kunne man komme i en mellemskole, hvis rektor anbefalede det. Og da jeg blev spurgt, sagde jeg, at jeg ville gerne fortsætte. Jeg vidste ved mig selv, at jeg godt kunne. Hans svar det var, du kan godt glemme det. De penge, jeg tjente, jeg kan huske, at det var 2 kroner om dagen. Om ugen, 2 kroner om ugen. Dem brugte jeg til at købe snedkerværktøj, for jeg ville gerne være snedker. Men min far, der arbejdede som maler på byggerier, han gjorde sådan her, så sagde han, det skal du ikke. Der var nogen, der manglede deres fingre. I mellemtiden har jeg haft et snedkeri derhjemme i mange år, og jeg har stadig alle 10 fingre. Fra den jødiske skole kom jeg så i Grundtvigskolen i København, og jeg tog mig voldsomt sammen. Og jeg endte året med at få en flidspræmie, et armbåndsur. Det betød meget for mig, især da de ikke tog det fra mig i koncentrationslejren. Det har sikkert ikke været så meget værd. Efter 1 år i Grundtvigskolen, der var ikke flere klasser, kom jeg ud på Brønshøj Skole i København, og der havde jeg den mest vidunderlige lærer. Så der findes altså også vidunderlige lærere. Han forstod at få eleverne virkelig til at arbejde. Da jødeforfølgelserne begyndte i Norge, der havde vi en kusine boende deroppe, helt oppe i Narvik. Hun var gift og havde 2 børn, 2 små børn. Nordmændene gjorde modstand mod tyskerne, og derfor var tyskerne meget hårde mod jøderne. Hendes mand blev arresteret af de voksne børn, men hun fik lov til at blive boende med sine 2 små børn. Og det lykkedes senere hende at komme til Sverige. Da mine forældre hørte, at det var i oktober måned, lige i begyndelsen af oktober, det var det jødiske nytår, og tyskerne havde på forhånd beslaglagt jødernes navne og adresser. De vidste nøjagtigt, hvor jøderne boede, og de vidste også, at ved de jødiske fester, der samledes familierne. Og derfor havde de planlagt at arrestere dem netop på det tidspunkt. Der var en tysk embedsmand,
som kendte Hitlers planer. Kan du huske, han hed? Dukvich, han var handelsattaché. Han røbede Hitlers planer over for et medlem af menigheden, og i synagogen til gudstjenesten blev det bekendt, at tyskerne var ved at arrestere jøderne, og folk skulle sørge for ikke at være hjemme og prøve at komme til Sverige så hurtigt som muligt. Mine forældre tog så hen til nogle kristne venner, sammen med os 4 børn fra 15 år ned efter, mens min ældre søster og min ældre bror, de gemte sig et eller andet sted. Vi var bange for, at tyskerne ville arrestere dem. Min lille søster, der var 11 år, hun led af epilepsi, og hun fik et voldsomt anfald. Og min far ville ikke belemre sine venner med at have kaldt læge og så videre. Det ville også gøre for mig en opmærksomhed. Så min far tog den skæbnesvangre beslutning at tage hjem til lejligheden og tilkalde en læge. Det blev meget skæbnesvangert. 5:00 om morgenen bankede man hårdt på døren, og en brysk stemme sagde, at det var tyske soldater, vi skulle åbne døren. Vores første tanke var, at de ville arrestere vores far. Derfor tog min bror, som er 1,5 år yngre end jeg, og vi tog nogle laner, bandt dem sammen, bandt dem fast til altanen på den modsatte side af huset, og lod min far fire sig ned 4 etager. Vi lukkede dørene op. Tyskerne kom ind, 5 bevæbnede tyskere og en dansk kollaboratør. De gennemsøgte hele lejligheden og fandt lanerne. Vi havde ikke tænkt på at fjerne dem. De vidste, at min far var flygtet. Og når mine forældre, som kom fra Letland, henholdsvis og Polen, ville tale sammen, uden at vi børn skulle forstå, hvad de talte om, så talte de det, man kalder jiddisch. Og det er et sprog, der meget minder om tysk. Og fordi de talte jiddisch, så lærte vi efterhånden at tale det sprog, forstå det sprog. Så da den, der ledede tyskerne, sagde til 2 af de andre, at de skulle gå ned og lede efter min far, og hvis de fandt ham, og han forsøgte at flygte, at de så skulle skyde ham, det forstod jeg. Jeg håbede bare, at min mor ikke havde hørt det. Til vores store overraskelse sagde tyskerne, at vi skulle klæde os på, tage værdigenstande med, og da den sidste tysker forlod lejligheden, lod han døren stå åben, og naboerne plyndrede vores lejlighed, fik vi siden at vide. Der var stort set ikke andet end møblerne tilbage. I lastbil blev vi kørt ned til havnen, og der lå det tyske skib Werdeland, og der var allerede samlet ca. 200 jøder. Og vi ledte efter vores far, men vi fandt ham ikke. Var det lykkedes ham at flygte, eller havde tyskerne dræbt ham? Vi blev stuet sammen i snavsede kreaturvogne. 50 mennesker i en vogn. Der var kun et lille vindue for oven. Der var ikke plads til alle at sidde ned. Der var børn, der var ældre mennesker. Og man lukkede dørene, og så begyndte vi at køre. Det var oktober måned, den 2. oktober, det var meget koldt. Vi vidste ikke, hvor vi skulle hen. Vi vidste ikke, hvad der skulle ske med os. Folk kunne ikke holde sig. Så de gjorde i bukserne, eller vi samlede noget hø i det ene hjørne, og det kunne vi bruge til toilet. Og stanken var udholdelig. Den tætte berøring med mennesker, som man ikke kendte, var også udholdelig. Jeg ved ikke, hvor længe vi kørte, men toget standsede, og vi blev kommanderet ud på banelinjen for at forrette vores nødtørft. Kvinder og mænd imellem hinanden uden hensyn, og tyskerne stod ved siden af og passede på os. Men vi kunne i det mindste trække vejret for en kort stund. Så blev vi gennet tilbage i vognene. Vi fik udleveret en stor spand marmelade og noget tørt brød, som skulle række til resten af rejsen. Da vi havde tømt spanden, så brugte vi den som toilet. Jeg husker, en dame havde taget en termoflaske med, og da hun havde drukket, hvad der var i den, så brugte hun den som toilet og tissede selvfølgelig ved siden af.
Da toget igen standsede, der var vi i lejren i byen Terezin, som tjekkerne kaldte det. Vi blev gennet ud. Det var om morgenen den 5. oktober. Vi havde været i toget i mere end 3 døgn. Vi blev afkrævet alle vores værdigenstande, alle elektriske ting. Vi blev spurgt, om vi havde værdier i Danmark, om vi havde en bankkonto og kontonummeret. Og så måtte vi klæde os af, fik barberet alt håret af kroppen. Det var meget, meget nedværdigende. Byen Terezin ligger 60 km nord for Prag, hovedstaden i Tjekkoslovakiet. Den blev grundlagt i 1780 af den østrigske kejser Josef II og opkaldt efter dennes mor, Maria Therese. Så tyskerne lavede det tjekkiske navn Terezin om til Theresienstadt. Byen, som er en militær lejr, var omgivet af tykke mure og jordvolde. Og der var i byen kaserner, der var stalde, der var 3-etages bygninger og nogle lave bygninger. Og så var der som tyskerne kaldte kleine Festung, en lille fæstning, og große Festung, en stor fæstning. Det gik op for os senere, at den lille fæstning brugte tyskerne til at internere folk, som havde modsat sig tyskerne. Jeg vil ikke beskrive, hvad der foregik der. Jeg kan blot sige, at der var så godt som aldrig nogen, der kom levende ud derfra. Den første transport til Theresienstadt foregik i november 1941. Indtil efteråret 1941 kunne jøder forlade Tyskland. I Tyskland boede der ca. 500.000 jøder, og jøderne forsøgte at flygte. Der var intet land, der ville modtage dem. Og jeg gentager, der var intet land, der ville modtage disse stakkels mennesker. En del måtte vende tilbage, andre blev transporteret med skibe, og da der var ebbe, sagde skiberen, nu kan I godt gå i land og vade i land. Men de var langt fra land, og der var flod, så druknede de alle sammen. I 1941 besluttede tyskerne så, da ingen ville modtage jøderne, at nu skulle jøderne myrdes. Man taler om udryddelseslejre, og jøderne skulle udryddes. Jeg kan ikke lide det ord udrydde. Insekter udrydder man. Det tyskerne gjorde, de myrdede skånselsløst jøder, sigøjnere, sindssyge mennesker, invalider. De havde ikke brug for dem. Denne transport, der kom i 1941, det var 342 tjekkiske unge mænd. Deres opgave var det at lave denne militærlejr, hvor der boede 7.000 mennesker, om til en lejr til 60.000 jødiske fanger, som skulle sendes fra Europa, og lejren skulle bruges som en gennemgangslejr til arbejdslejrene og dødslejrene i Polen. Der skulle sørges for overnatningssteder, elektricitetsnettet skulle udvides, og også vandforsyningen. Tyskerne lovede disse unge mennesker, at de ikke ville blive sendt til dødslejrene, og heller ikke deres forældre. Tyskerne holdt ikke deres løfte. De første transporter af jøder, der kom til Theresienstadt, var fra Tjekkoslovakiet, fra Tyskland, fra Østrig, fra Holland. Og i oktober 1943 kom der 472 danskere. Jeg kan oplyse jer om, at Theresienstadt allerede i 1864 blev benyttet for danske fanger, nemlig soldater, der kæmpede mod tyskerne ved Dybøl den 18. april 1864.
Tyskerne var så nederdrægtige, så de lod jøderne administrere lejren. Der blev udnævnt 3, som de kaldte et ældste råd. Og det var 10 jødiske mænd, som skulle parere enhver ordre, som tyskerne gav dem. Vi havde ingen kontakt dagligt til SS'erne. Sædvanligvis boede mænd og kvinder ikke sammen. Kvinderne boede i kasernerne, mændene i staldene. Men danskere havde altså bedre betingelser, i hvert fald nogle af os, i det familier fik lov at bo sammen. Tyskerne tog hensyn til danskerne, og samarbejdet mellem Danmark og Tyskland var en stor fordel for tyskerne, i det Danmark forsynede tyskerne med mad. Havde Danmark bekæmpet tyskerne, ville det betyde en stor overmagt med mange myrdede mennesker. Derfor foretrak den danske regering at samarbejde indtil efteråret august 43, hvor der på grund af så mange sabotagehandlinger tyskerne ville indføre dødsstraf, og danskerne nægtede at gå med til det, og så hørte samarbejdet op. Vi boede i et værelse, som var cirka 10 meter langt. I den bagerste del boede der en familie med 3 børn. I den midterste et ældre ægtepar, og foran der boede min mor og os 4 søskende fra 5 til 15. Der var ingen adskillelse imellem familierne. Så I kan måske forestille jer de spændinger, der uundgåeligt ville opstå imellem os under de forhold. De 3 største problemer i lejren, det var sult, sygdomme og angsten for, hvornår blev det vores tur til at blive transporteret til dødslejrene i Polen. Vi vidste ikke dengang om den aftale mellem Tyskland og Danmark, at danskerne ikke ville blive sendt til dødslejrene. Man kan vende sig til mange ting, men man kan ikke vende sig til sult. Også hygiejnen var et meget stort problem, og da det ikke var tilladt at indføre nogen form for medicin, så forværredes folks helbredstilstand sig, og også min søster, som led af epilepsi. Hun fik ikke den nødvendige pleje og ikke den nødvendige medicin. Vores toiletter var ude i gården. Det var et træhus, inddelt i 2 dele. Der var en grav med et bræt over, og der kunne vi så sidde. En halvdel for kvinder og en anden halvdel for mænd. Og al vask skulle foregå ude i gården, sommer og vinter. Vi fik udleveret et hårdt stykke sæbe. Og i de forhold, vi levede under, var det meget, meget væsentligt, at vi holdt os rene. Og sæben var fremstillet af, det undlod jeg at spekulere over, men der har været mange rygter, hvad tyskerne lavede den sæbe af. Vi var også plaget af væggelus, af lus og lopper og fnatmider. Om natten blev vi angrebet af væggelusene, og næste morgen var vi fyldt med bid. De lever jo af at suge blod af mennesker, og vi var oversøget med bid og disse væggelus. Vi sov i nogle træsenge, og min bror og jeg prøvede at skille dem ad for at få fat i disse væggelus. Men selv led jeg nu mest af fnatmiderne. En fnatmide, det er et lille insekt. Det er på størrelse med 0,2 til 0,4 millimeter. Det vil sige, at du kan knap nok se det. De kravler ind under huden, de lægger deres æg, og det bevirker, at stedet svulmer op, og det virker en forfærdelig kløe. De angriber hænderne, armhulerne, kønsorganerne, og man kan ikke lade være med at klø og få store sår. Jeg blev bragt i isolation, hvor jeg blev smurt med en forfærdelig stinkende væske, og det tog 3 uger, så kunne jeg komme tilbage til familien. Mange fanger døde af sult og kulde, sygdom, og hver dag blev de nøgne lig lagt uden for kasernerne.
i det de andre fanger tog deres tøj. Og så kom man og samlede den op i en åben ladvogn. Det ene lige dyngede oven på det andet, og de blev bragt til krematoriet. Med tyskernes grundighed, så blev asken af ligene anbragt i nogle små æsker, og på hver æske stod der noget om vedkommende person. Disse æsker med aske blev opbevaret, og vi skulle alle sammen arbejde fra 15 år op efter. Jeg kan huske, at min mor arbejdede med at spalte glimmer. I gamle dage havde man en støbejerns kakkelovn til at varme lejligheden op, og der var et vindue, og der var sådan et stykke glimmer, som var ildfast, så man kunne se, om der var ild i den. Tyskerne brugte glimmer til deres elektroniske udstyr, og mange blev sat til at spalte denne glimmer. Andre blev sat til at lave de æsker til asken. Andre igen til at sprøjte uniformer. Tyske uniformer med en hvid farve for de tyskere, der skulle kæmpe mod russerne om vinteren. Da danskerne var i bedre helbredstilstand, fordi vi efter et halvt års forløb fik lov at modtage madpakker, som tyskerne ganske vist stjal noget af det på vejen. Men der er ingen tvivl om, at vi overlevede på grund af det tilskud af mad. Derfor var det danskere, der blev sat til at lave jernbaneskinner, jernbanelinjer og vejbyggeri. Selv blev jeg sat til forskelligt arbejde. Jeg arbejdede med en mand, som havde en vis indflydelse, i det jo var jøderne selv, der skulle administrere det. Jeg løb ærender, og en gang imellem gav han mig en skive brød. Vi fik en gang om ugen noget tørt brød, og lidt margarine og lidt sukker, som naturligvis slet ikke var tilstrækkeligt. Vi spiste det jo op, inden hun var gået. Jeg arbejdede også med et indflydelsesrigt tjekkisk ægtepar. Hun var operasangerinde. Jeg hørte hende aldrig synge. Så havde min bror og jeg to vanskelige job. Det ene, det var at bære kålsække på ryggen, når det kom med jernbanevognene. Og vi havde taget skade af det. Og det andet, det var det aller værste. Vi skulle hjælpe fangerne, der skulle til transport. Vi skulle hjælpe dem med deres få ejendele og bære dem for dem. Og selvom jeg er den fødte optimist, det slog mig ud. Og skulle hjælpe de personer, og så tanken om, hvornår bliver det din tur. En dag, da jeg igen skulle hjælpe dem, der mødte jeg det ægtepar, hvor hun sangerinde. Det var sådan, at det var tjekkiske gendarmer, der passede lejren. Vi kunne ikke se ud på grund af murene og jordvoldene. Og de tjekkiske soldater, de var tvunget til at være vagter. Men de ville gerne slå en god handel af, hvis det kunne lade sig gøre. Og jeg mødte som sagt det ægtepar. Manden kom hen til mig, tog sin hvilesesring af og sagde, Robert, skaff mig en cigaret. Jeg blev mildest talt forbavset og sagde til ham, hvordan kan du sælge din hvilesesring for en cigaret? Og først senere forstod jeg hans svar. Han sagde, jeg har ikke brug for den mere. Et andet job var at passe en kartoffelskrællemaskine i nærheden af køkkenet. Kartoflerne var ikke beregnet til os. Det var kun skrællerne. Vi fik et måltid om dagen, og det var suppekop og kartoffelskræller. En grumset grå væske, som man jo normalt aldrig ville røre ved. Men det var vores måltid. Og vi fik et kort, som blev så stemplet eller klippet hver dag. Og vi skulle stå i en lang række. Det var ikke altid, der var mad til de, der stod sidst i rækken. Og så fik vi sådan en sort væske, der skulle forestille kaffe en gang om dagen. Det var vores mad. Derfor var folk underernærede, og derfor modstod de heller ikke så let sygdommene. Denne dame, der var ansvarlig for de læger, hun var meget, meget nervøs. Hun fortalte ikke ret meget, hvad hun havde oplevet, men en dag fortalte hun mig,
at hun og hendes mand var blevet arresteret. De var blevet anbragt i den lille fæstning. Hun var blevet anbragt i en mørk celle. I et halvt år sad hun der uden lys. Da hun kom ud, kunne hun ikke huske sit eget navn. Manden så hun aldrig mere. Vi ejede kun det tøj, vi havde på, og det var meget koldt om vinteren. Og derfor var det godt, at vi fik pakker med tøjpakker. Men de første halve år, der døde der 41 danskere. Og i perioden fra januar til marts 44 blev der født 4 danske spædbørn, hvoraf de 2 omkom. Og i alt døde der 53 danskere, mere end 10%. Grunden til, at der var forholdsvis mange danskere, der døde, det var, at mange af jøderne var meget religiøse jøder. Og jøder, der er jo mad, som jøder ikke må spise ifølge Bibelen. Og den mad, vi fik fra Danmark, den var ikke det, man kalder kosher. Kosher mad, det betyder mad, som jøder i forhold til den jødiske lov har lov til at spise. Overrabbineren sagde, at det her var et nødstilfælde. Det var et spørgsmål om liv og død. Når det gælder liv og død, så må man bryde alle lovene. Men de nægtede at spise den mad, som ikke var kosher. Hvem var det, der sendte os pakkerne? Det var ikke Røde Kors. Og jeg vil gerne lige læse op for jer, hvad der står her. Det er Mogens Kofod Hansen, der skriver det, efter en rapport fra Hans Sode Madsen. Han har skrevet meget om Theresienstadt. I et telegram til det tyske udenrigsministerium den 29. september 1943 redegjorde Werner Best for et forslag fremsat til ham af direktøren for Dansk Røde Kors, Helmer Rosting. Rosting havde forestillet sig en byttehandel mellem internerede danske soldater og de danske jøder. Jøderne skulle indsættes i de lejre, der blev tomme ved soldaternes hjemsendelse, og så kunne man bruge jøderne som gidsler i tilfælde af sabotage. 50-100 jøder skulle sendes sydpå, og en sådan offentlig aftale, den skulle offentliggøres for at dæmpe urolighederne mod tyskerne. Han mente også, at det ikke var Røde Kors pligt at sørge for mad til fangerne. Det var private danskere, som sendte pakkerne med navn. Efter at have været i lejren i 6 måneder, fik vi lov til at modtage et postkort, åbent postkort fra familien, skrevet på tysk. Og min søster, som dengang var 19 år i 43, det viser sig, at hun var kommet tilbage, hun var kommet over til Sverige, sammen med min storesøster og min far, for hun skrev en hilsen fra dem, og de var i god behold. Men vi skulle jo have mad, og når jeg gik fra kartoffellageret, så stjal jeg kartofler ind under tøjet. Jeg spekulerede slet ikke på, hvad der kunne ske mig, hvis jeg blev pågrebet. Mad, det var vigtigere. Vi skrev så et kort tilbage, måtte skrive et åbent kort, og der skrev vi en hilsen fra Irma, med den baggrund, at de skulle sende os mad. Og det gik igennem altid. Tyskerne undrede sig ikke over, at alle sammen havde en tante, der hed Irma. Jeg vil prøve at gøre jer delagtige i en 15-års drengs tanker i en SS-fangelejr. Hvorfor har man bragt os her til dette sted? Hvilken forbrydelse havde vi begået, siden vi blev revet ud af vores trygge tilværelse hos vores forældre? Og var det en forbrydelse at blive født som jøde? Og hvilken forbrydelse havde vores forældre begået? Var det en forbrydelse for jødiske forældre at sætte børn i verden? Og hvem havde bestemt det? Hvorfor tillod Danmark,
at vi som kreaturer blev ført til et fremmed sted, hvor vi måtte leve under umenneskelige forhold. Vi levede et deprimeret og sorgfyldt liv med dødstruslen hængende over os hver eneste dag. Hvorfor tillod den såkaldte civiliserede verden, at dette skete? Gives der ingen retfærdighed i verden? Og hvorfor skulle netop jøder være syndebukke? Alle fangerne var jøder. Selv de døde respekterede tyskerne ikke. Selve livet i lejren forekom mig uvirkeligt, og jeg var sikker på grund af min optimisme, at det ville have en ende en dag, og vi ville komme tilbage og mødes med hele familien. Men det blegnede det håb, hver gang jeg skulle hjælpe folk med transporterne. Det var ikke muligt at vide, hvad der foregik uden for lejrene. Og først efter krigen hørte vi om aftalen mellem Danmark og Tyskland. Kort tid efter, at danskerne var ankommet til lejren, anmodede Dansk Røde Kors tyskerne om at få lov at besøge lejren. Tyskerne havde svært ved at sige nej på grund af forholdet til Danmark og den mad, som tyskerne havde meget, meget stærkt brug for. Og så fandt de på at lave et teater. Vi skulle male husene. Vi skulle bygge børnehaver. Vi skulle transportere jord. Vi skulle plante blomster i den rute, som var afstukket til Dansk Røde Kors. En bygning blev lavet om til et kulturhus. Der blev indrettet forretninger med mad, som vi naturligvis overhovedet ikke kunne komme i nærheden af. På pladsen foran kirken, der blev der lavet et podium, hvor 30 jødiske musikere spillede klassisk musik, hvor tyskerne også kom og lyttede til. Og de blev dirigeret af den danske dirigent Peter Deutsch. Tyskerne trykte pengesedler, tjekkiske pengesedler i kroner. Og jeg har hjemme en original, og jeg har taget en kopi af den. Og her, det er Moses med stentavlerne. Og det er tjekkiske kroner. Og der står, at hvis man forfalsker dem her, så bliver man straffet hårdt. Hvorfor skulle man forfalske dem? De var intet værd. Hvis folk udefra fik sendt penge, så stjal tyskerne penge, og så fik man disse tomme papirer. Det var strengt forbudt at undervise i lejren, ligesom det var strengt forbudt at indføre medicin. Men tyskerne satte et skilt op, hvor der stod skole foran en bygning, og ved siden af et skilt, hvor der stod, skolen er lukket på grund af ferie. Man lavede alle mulige numre. Der var et vandreservoir, som blev brugt som ligesom et svømmebad. Og der udvalgte man nogle kønne jødiske piger, som helt nøgne skulle gå i bad der. Og tyskerne filmede det. Nu fandt tyskerne, at den propaganda, den var så glimrende. For den schweiziske leder af Røde Kors, han var med. Han skrev en positiv rapport. Og Henningsen og Koch, embedsmænd fra Indrigsministeriet og Socialstyrelsen, skrev også en forholdsvis positiv rapport. Der har været meget kritik af den fra dansk side, men de forsvarede det med, at de vidste godt, at det ikke var sådan, som det så ud. Men hvis de havde skrevet negativ transport, så havde der været stor fare for, at tyskerne havde forbudt os at modtage madpakker. Og jeg er parat til at godtage deres forklaring. De var ikke helt blinde. Efter optagelserne, så blev de, som havde været med til at pynte byen, og de allerfleste børn, de blev sendt til dødslejrene. Ældsterådet, som kendte til det alt sammen, de blev også sendt afsted.
undtagen den danske overrabbiner. Tyskerne syntes, det var så vellykket, så de lavede en propagandafilm bagefter. I 1944 skete der en forandring. 2/3 af lejrens fanger blev sendt på transport. Og vi var klar over, at der måtte være sket noget. Enten kunne tyskerne ikke sende flere afsted, eller også ville de ikke. Og så skete der noget ganske forbløffende for os. For tidligt på foråret 1945, der blev danskere sendt uden for lejren. Min mor var blandt dem, min bror og jeg og et par danskere til. Vi skulle opføre 2 små bygninger af mursten uden pus med et lille vindue i. Vi spurgte gendarmerne, hvad disse huse skulle bruges til. Og vi fik et meget lakonisk svar. Det får I tidsnok at vide. Vi var ved at bygge vores egne gaskammer. Børn blev kommanderet hen til krematorierne. De skulle tage æskerne med asken og række det fra den ene til den anden, og til sidst kaste den ud i floden. Nu skulle beviserne tilintetgøres. Så vi var klar over, at der var ved at ske en ændring. Transporterne hørte helt op. Og så fik vi den 13. april en meddelelse, som alle andre fanger også fik, når de skulle på transport. Det var det, vi havde frygtet hver dag i 18 måneder. Det var ganske enkelt, og der stod på tysk, at danskerne skulle indfinde sig i en bestemt kaserne fredag den 13. i 4:45 mellem kl. 20 og kl. 22 med vores ejendele, fordi vi skulle forlade lejren. Da vi kom derhen, der viste det sig, sådan lød det i hvert fald, at vi skulle sendes til Sverige. Svenske røde busser ville komme og hente os, og vi skulle til Sverige. Den 13. kom der ikke nogen, den 14. kom der ikke nogen. Men der skete også noget forbløffende i det, efter vi var kommet i hvert fald, der kunne man mødes i selve lejren. Mænd og kvinder kunne mødes i lejren. Og alle børnene var jo sendt væk, undtagen de danske børn. Og der havde nogle af tjekkerne stiftet bekendtskab med danskerne. Og det viste sig, at SS'erne tillod overrabbinerne at vie dem, så de kunne komme med til Danmark. Men det var ikke alle, han ville vie. Og jeg har spekuleret på, hvorfor. Og jeg er overbevist om, sådan som tyskerne jo handlede, at hvis de havde mistanker om, at det alt sammen var pro forma, så ville de have stoppet det. Men de, som fik lov til at blive viet, de blev reddet. Først den 15. ankom busserne. Og da jeg steg op i bussen, havde jeg en mærkelig fornemmelse. Vi vidste, at tyskerne ikke holdt deres løfter, og hvad ville der nu ske? Men vi kom til Sverige. Der kom 23 busser. Motorcyklister, ambulancer, kranvogne, læger, sygeplejersker. I det vi skulle køre nordpå igennem et fuldstændig bomberamt Tyskland. Og der var meget stor risiko for, at der kunne ske noget. I Tyskland, i Friedrichsruh, var der en dansk lejr af Røde Kors. Der var også en svensk lejr. Svenskerne, de var frivilligt gået med til at være der et vist stykke tid. Og efter krigen, der var den almindelige opfattelse, at det var Folke Bernadotte, lederen af Svensk Røde Kors, som havde reddet de danske jøder. Det var ikke blot det, at han ikke reddede de danske jøder. Han nægtede at være med til at hjælpe danskerne. Det var lægen Johannes Holm,
sammen med embedsmænd fra den danske regering, der planlagde det og udførte det og gennemførte det. De havde madlager undervejs, og til Johannes Holm blev der syet en meget, meget flot uniform med en hel masse medaljer, som overhovedet ikke eksisterede normalt. Men det var noget, tyskerne var imponeret over. Og det lykkedes Johannes Holm at lave et samarbejde med en Obersturmbannführer Renau. Han var gift og havde en datter. Han vidste, hvor det bar hen, og han ville gerne redde sig selv og sin kone og datter. Og han var parat til at samarbejde med lægen Johannes Holm, mod at han efter krigen kunne få ophold og asyl i Danmark. Og danskerne ved hjælp af Renau mødte tyskere, som kunne afgøre, om jøderne kunne frigives fra lejren. De fik dansk pølse, og de fik masser af snaps, og da de var i godt humør, så skrev de under på papirerne. Nu skulle vi hentes i busser, og der var cirka 400 franskmænd, der skulle hentes fra en koncentrationslejr og bringes til Schweiz. Men fronterne nærmede sig russerne fra øst, de allierede fra vest, og vi kunne risikere lige at komme ind i frontlinjen. Johannes Holm har skrevet en dagbog. Den hedder Sandheden om de hvide busser. Den blev først offentliggjort 40 år efter krigen, fordi man ville ikke kompromittere svenskerne, der arbejdede sammen med tyskerne til at begynde med, indtil de så, hvor det bar hen. Så slog de op. Og jeg kan fortælle jer jo, at Bernadotte, han reddede omkring 20.000 skandinaver og ikke-skandinaver fra lejre og koncentrationslejre i Tyskland, som led af dysenteri, og de skulle på toilettet hver 5. minut. Og Johannes Holm tilbød fra Røde Kors kemiske toiletter, så de stakkels mennesker kunne bruge dem. Folke Bernadotte nægtede at tage imod den. Det skulle være en ren svensk aktion. De danske busser havde dårlige dæk. De kørte ikke med benzin, de kørte med et aggregat, der blev fyret med træ. Og derfor var de meget usikre. Og derfor bad den danske delegation af Røde Kors svenskerne om at få lov at bruge de svenske busser, der havde gode dæk og kørte med benzin. Da man hørte det i Sverige, sagde man nej, det kan der ikke komme på tale. Kaptajn Falke, som var i Tyskland, og som ledede denne svenske Røde Kors, han sagde, jeg beklager, men de er allerede taget afsted. Jeg har sådan en fornemmelse, at de var ikke taget afsted endnu. Men han ville, at man skulle benytte de svenske busser. Måske derfor hed det så bagefter, at det var Bernadotte, der havde reddet os. Det lykkedes at komme igennem, og på forhånd Johannes Holm kørte den ned i privatbil sammen med Renau, og på grund af den der vældig flotte, imponerende uniform, så blev tyskerne så duperet, og de fik lov at gå ind, og der kom en aftale i stand. I hver af busserne var der en bevæbnet tysk soldat. Han sad foran og kiggede ud. Der var gardiner for busserne. Vi fik streng besked på, at vi måtte ikke se ud. Og vi begyndte at køre. Men den tyske soldat, han så frem efter. Så jeg åbnede gardinerne, og når vi kørte igennem nogle af landsbyerne, blandt andet Potsdam, Berlins forstad, så jeg ikke et eneste helt hus. Kun rygende ruiner. Og pludselig hørte vi en luftalarm. Og så tænkte vi, nu er det alligevel sket med os. Motorcyklisterne prøvede at finde en vej gennem ruinerne, så busserne kunne komme ind i en skov. De havde de store røde kors på taget. Og de allierede vidste, at tyskerne misbrugte busserne til krigsmateriel og til at transportere soldater. Så derfor gjaldt det om at komme ind i en skov i dækning så hurtigt som muligt. Og vi nåede derind, og vi kunne høre de allieredes fly. Og jeg kan fortælle jer, at den 18. april, og vi forlod Theresienstadt den 15., der beskød de allierede den danske lejr med Røde Korsbusserne. Fordi de vidste, at tyskerne misbrugte dem. Og der var danskere, der blev dræbt, læger og sygeplejersker, og busser blev ødelagt. Så vi havde været i stor fare.
Og mens vi ventede der skrækslagene, så fik vi lidt at spise, noget tørt mad, og det blev afblæst, og der skete os ikke noget. Og vi fortsatte til den danske grænse, og der ankom vi den 17. april. Og da vi overskred grænsen, forlod tyskeren bussen. Og så vi noget, som jeg aldrig vil glemme. Vi trak gardinerne til side, vi åbnede vinduerne, og langs med vejene overalt stod danskere med Dannebrogsflag og råbte velkommen hjem, og kastede slik og andre ting ind til os. Det var så rørende, og vi så grønne marker, og vi så bønder, der arbejdede, og vi så træer og fugle, der sang. Det var helt befriende. Vi kom til Odense, der blev vi anbragt på en skole, og der kunne vi få lov til at få et bad, og vi fik mad, et ordentligt måltid mad for første gang. Hensigten var god, men vores maver kunne overhovedet ikke tåle det, og vi blev faktisk syge alle sammen. Men hensigten var god. Næste dag kom vi til Sverige, vi kom til Malmø. Vi blev isoleret for at undersøge, om vi havde smitsomme sygdomme. Vi fik rent tøj. Og dagen efter, det var den 19. april, der stod vi på kajen i Malmø for at vente på at møde vores familie. Det var netop min fødselsdag, den 19. april, jeg blev 17 år. Vi så ikke nogen af vores familie. Det hed sig, at man fik ikke lov til at tage derhen. Det område, hvor fangerne var, det var afspærret. Og så skete der igen noget besynderligt, i det min bror og jeg, vi med tog blev sendt til en lejr i Sverige, mens min mor med de 2 små, som dengang var 7 og 13 år, blev sendt et andet sted hen. Og der skulle vi så samle kræfter, og vi så dem først igen 3 uger efter. Men mens vi stod på kajen og ventede, så kom der en af de damer, som vi havde boet sammen med i lejren, kom hen til os og sagde, at hun havde lige fået at vide, at en af hendes nære slægtninge var død. Så nu kunne hun godt fortælle os, at vores far og bror druknede på vej til Sverige 1,5 år tidligere. Alt det, vi havde gennemgået, det blegnede. Jeg fik et sådan chok, at de 1,5 måned, vi var opholdt i Sverige, kan jeg slet ikke huske noget af. Intet. Vi så min mor og min søster efter 3 års forløb. Mor havde fået at vide, hvad der var sket. Vi kunne næsten ikke genkende hende. Og i slutningen af maj, efter at tyskerne havde overgivet sig den 5. maj, så i slutningen af måneden kom vi til Danmark, blev anbragt på Ordrup skole, indtil regeringen kunne finde en lejlighed til os. Og jeg vil sige, at min mor var forholdsvis stærk, både i lejren i Sverige og i skolen. Men i det øjeblik, vi flyttede ind i vores lejlighed i Sydhavnen, så brød hun fuldstændig sammen. I et halvt år græd hun hver eneste dag. Vi kunne forstå min mor, men det var ikke til at holde ud. Især efter alt, hvad vi havde oplevet, og specielt min søster, som i 1943 stod alene. Hendes far var druknet, hendes bror var druknet. Hendes mor med 4 yngre søskende, var i koncentrationslejr. Vil hun nogensinde se dem igen? Og jeg tror ikke, der er noget menneske, der kan forestille sig, hvad hun har lidt, hvis ikke man selv har oplevet det. Hun druknede ikke på vej over, men det lykkedes hende at svømme den kilometer tilbage, fordi båden kændrede, den var læk. Der var 3, der druknede. Det viste sig, det fik vi først at vide, mange år efter, at min far var faldet 2 etager ned. Han brækkede nogle ribben og lederede sit ene knæ. Men det resultat, at han ikke kunne svømme. Min bror prøvede at redde ham, og de druknede begge 2. Og min søster tog ikke fortælle os det. Og det var godt, hun ikke gjorde det. Og var det Folke Bernadotte, der reddede os? Nej, det var det ikke. Som jeg har fortalt dem, så ville han slet ikke være med
til at redde jøderne. Han ville, som han sagde, ikke ødelægge forholdet til nazisterne, fordi han i slutningen af krigen havde mulighed for at redde mange mennesker. Det viste sig bagefter, at da tyskerne trak sig tilbage fra Østfronten, i stedet for at lade fangerne blive i lejrene og blive reddet, så tvang de dem til transporter vestpå. Dels i dødsmarscher i april måned. De allerfleste omkom under marchen, eller i kreaturvogne. Og mange af de jøder, der kom fra lejrene i Birkenau og Belsen, de havde før været i Theresienstadt, og mange af dem kom tilbage, besmittet med dysenteri. Og de smittede de andre fanger, sådan at der kun var 19.000 fanger tilbage. Og det skete kun 14 dage efter vi havde forladt lejren. Imellem 1941 og 1945 transporterede nazisterne 140.000 jøder til lejren. De 33.000 døde, og ca. 88.000 blev transporteret til dødslejrene. Dengang var der kun 12.000 tilbage, og så kom de besmittede. Og da krigen var forbi, var der 19.000 tilbage. Og lejren blev overdraget den 8. april til russerne, som overdrog den til schweizerne. Jeg vil gerne fortælle jer om ordet holocaust. Det er græsk, og det betyder et brandoffer. Og det er brugt til mordet på 6 millioner jøder under 2. verdenskrig. Og hvis vi laver en sammenligning med Danmark, så er det mere end hele den danske befolkning dengang. Eller sagt med andre ord, et folketomt Danmark. Så kan I gøre jer begreb om, hvad det betød. Afgørende for tyskernes jødeforfølgelse, det var deres racepolitik. De inddelte mennesker i racer. Den ariske race, det var tyskerne, det var den bedste race, og den laveste race, det var den jødiske race. I Holocaustmuseet i Jerusalem, der kan man læse noget, der er skrevet i 1946 af en berømt tysk præst og teolog, pastor Niemöller. Og der står, han har skrevet, først kom de fra at hente kommunisterne og tale om Danmark. Og jeg protesterede ikke, for jeg var ikke kommunist. Så kom de for at hente LO's medlemmer, og jeg protesterede ikke, for jeg var jo ikke medlem. Så kom de for at arrestere jøderne, og da jeg ikke var jøde, protesterede jeg ikke. Da de kom for at hente mig, var der ikke flere tilbage, der kunne protestere. Han blev allerede arresteret i 1937. Han var i lejrene Sachsenhausen og Dachau, men blev befriet i 45. Og så i sommeren 41 skete der den ændring, at da ingen lande ville modtage jøderne, bestemte tyskerne sig til simpelthen at myrde jøder. Der blev oprettet koncentrationslejre, og så har man sammenlignet folkedrab med ordet holocaust. Man kan ikke sammenligne folkedrab med holocaust. Tyskerne sad ved skrivebord, embedsmænd, hvor de koldblodigt planlagde, hvordan man på den hurtigste og billigste måde kunne myrde så mange jøder som muligt. Det, at man planlægger sådan noget mod andre mennesker, det er aldrig sket i historien før. Men der er mange folkedrab. Der har været folkedrabene i Afrika,
Der har været armenierne omkring 1518, hvor hen ved 1,5 million armenier blev myrdet ved den tyrkiske regerings velsignelse. Og den dag i dag nægter tyrkerne, at det var et folkedrab. Og jøder er blevet forfulgt af romerne. Jøder og muhammedanere er blevet forfulgt af kristne. Korstogene 1300, hvor kristne i Guds navn dræbte tusindvis af mennesker. I Guds navn. Og de krige, 1. verdenskrig, 2. verdenskrig, blev udkæmpet mellem kristne nationer. Kan I forestille jer tallet 1,5 million? Det er svært. Kan I forestille jer 1,5 million jødiske børn? De blev myrdet kun fordi de var jøder. Det fik jeg at vide efter krigen. Inden krigen gik jeg altid med en kippah på hovedet. Jeg spadserede til synagogen hver lørdag, og da man ikke må køre på sabbaten, så tog jeg hen til min onkel, der ikke boede så langt fra synagogen, og blev der indtil, jeg havde ikke noget at lave derhen i øvrigt, indtil jeg måtte køre hjem. Da jeg hørte det om de 1,5 million børn, så tænkte jeg på den undervisning, vi fik i skolen. Gud er alvidende. Han er barmhjertig, han er god. Hvor var han henne, da tyskerne myrdede 1,5 million skyldige børn? Jeg har aldrig fået et svar. Jeg lagde kippaen i skuffen, og jeg går ikke mere i synagogen. Jeg har mistet min tro på, at der eksisterer en barmhjertig Gud. Den SS-mand, der havde ansvaret for jøderne, da Røde Kors kom dertil, han hed Ram. Han syntes, lejren var for tæt befolket, så han sendte 7.500 jøder. Mest ældre mennesker og forældreløse børn afsted. Den, der bestemte Auschwitz-Birkenau om de mennesker, der kom dertil, og det var uanset jøder eller ikke jøder. De, der skulle i tvangsarbejde, og de, der skulle myrdes, det var lægen Mengele. Han var især interesseret i tvillingepar. Han gjorde eksperimenter med tvillingepar, og så myrdede han, dissekerede dem, og efter krigen var der kun 100 par tilbage. Desværre fik han aldrig sin straf. Han druknede, da han var ude at svømme. Men der er tale om mere end 6 millioner jøder. For de 6 millioner jøder, de kunne have dannet familier. Og man har lavet et skøn, som svarer til ca. 20 millioner jøder, der ville være blevet født. Så vi taler altså ikke bare om 1,5 million, vi taler om 6 millioner, dermed om 26 millioner. Et af vores børnebørn, han var 6 år gammel, han kom en dag, og så sagde han til Birgit, kone, hvis nu morfar ikke var kommet hjem fra koncentrationslejren, så kunne du ikke have giftet dig med ham, så var min mor ikke blevet født, og så var jeg heller ikke blevet født. Så jeg er også en overlevende. Jeg vil springe frem. Når man betragter situationen i dag, så er det klart, at vi skulle have haft hjælp af en socialrådgiver, efter vi var kommet hjem. I det første halve år, vi boede i lejligheden, forsøgte min mor 2 gange at begå selvmord med gas. Jeg nåede at komme hjem i tide. Hun havde lukket alle vinduerne og åbnet for gashanerne og sad i en lænestol. Og jeg kunne mærke gaslugten, og jeg var klar over, at det eneste, jeg ikke måtte gøre, det var at bruge ringklokken, for så ville det hele eksplodere. Hun sad i en stol
Gashanerne var åbne. Jeg lukkede for gashanerne, åbnede vinduerne, slæbte hende hen til vinduet, og hun kom til sig selv. Min søster kunne ikke holde ud, at min mor græd i et halvt år hver eneste dag, efter alt, hvad hun havde gennemgået. Hun giftede sig og flyttede hjemmefra, og nu skulle jeg klare min mor, min lillebror, der skulle i arbejde, min 13-årige søster, der skulle på hospitalet, min 7-årige bror, der skulle i skole. Og i 4 år måtte jeg kæmpe med alt det. Jeg skulle også sørge for min egen uddannelse. Man sørgede for de materielle goder, og al ære, må jeg sige, for den danske regering. Men der var ingen, der tog sig af os, efter vi var kommet hjem. Det var ubehageligt at tale om tingene, og jeg har ikke læst noget som helst om, hvad gjorde man for fangerne, efter de var kommet hjem. Hvad gjorde historikerne? Jeg har bortset fra Sofie Bachs bog om jøder, de danske jøder i Sverige, har jeg ikke set nogen som helst bog, der fortæller om, hvordan vi blev alene med vores traumer. Min mor prøvede det også anden gang, og jeg vidste ikke, jeg ville gøre, hvad jeg kunne gøre. Jeg ville ikke fortælle til min søster, hun havde oplevet nok. Og så en dag sagde jeg til min mor, tror du, at vores far ville have svigtet os på samme måde, som du ville svigte os? Hun svarede mig ikke, og hun gik tavs rundt i flere dage. Jeg er sikker på, at hun havde overvejet, hvad jeg sagde, og hun forsøgte ikke mere. Men jeg var 17 år, og en 17-års dreng har ikke den viden og det gå på mod, som man havde dengang. Min søster kom på hospitalet, og der mødte jeg så Birgit efter 4 års forløb. Og hun har været en uvurderlig hjælp for mig for at komme over det. Når vi skulle besøge min søster på hospitalet, så gik Birgit med, og min søster tiggede mig om, at jeg skulle tage hende med hjem. Jeg kunne jo ikke tillade mig, at hun var syg. Men det blev bedre, og så kom hun hjem, og så blev det endnu værre, og så kom hun igen på hospitalet. Og en dag så gik det så godt, så hun kunne komme hjem og begynde at påtage sig noget arbejde. Men jeg vidste ikke, hvor slemt det egentlig var. Når hun fik sit anfald, så blev hele ansigtet pustet op. Hun så helt forvrænget ud. Hun mistede bevidstheden og kunne ikke huske noget som helst af det, der var sket. Havde nogle voldsomme krampeanfald. Vi skulle sørge for, at hun ikke bed sig i tungen. Og så en dag, så kom den næste katastrofe. Hun tog en overdosis af sovepiller. Hun kom på hospitalet og blev behandlet og blev sendt hjem. Hun var meget træt, hun gik tidligt i seng. Næste morgen gik jeg ind til hende. Hun lå i sengen med lukkede øjne, hun så afslappet ud. Hun var død. Lad mig afslutte fortællingen om at fortælle om Simon Wiesenthal. Han var en overlevende på koncentrationslejrene, og han har skrevet en bog, der hedder Solsikken. Tyske soldater fik en solsikke på deres grav. Der var ingen jøde, der fik en solsik, for de fik heller ikke nogen grav. De fik fælles grave, eller blev kremeret. Jøderne fra den lejr, hvor han var, de blev kommanderet ud af lejren hver morgen, nogle få kilometer hen til et hospital, hvor de skulle arbejde. Og en dag kommer der en sygeplejerske til ham og beder ham om at gå med. Og hun bringer ham ind til en tysk officer, som var hårdt såret og lå for døden. Og denne officer fortalte Wiesenthal,
at han sammen med andre tyskere havde samlet jøder i en bygning. De havde kastet håndgranater ind, og bygningen begyndte at brænde. Og der var jøder, der hellere ville springe ud og dø på stenbroen, end at brænde ihjel. Og da de forsøgte at springe ud, så var han med til at skyde på dem. Nu fortrød han, hvad han havde gjort. Og Wiesenthal fortæller, at han virkelig troede på, at denne unge tysker angrede, hvad han havde gjort. Og han bad Wiesenthal efter krigen om at besøge sin mor og fortælle, at han angrede, hvad han havde gjort. Han bad Wiesenthal om at tilgive på de døde jøders vegne. Wiesenthal forlod ham uden at svare ham. Ligesom i jødedommen er der også i kristendommen en regel, der siger, at tilgivelsen kommer fra Gud. Men tilgivelsen i kristendommen skal også ses i sammenhængen med menneskenes villighed til at tilgive sine medmennesker. Jævnfør fader vor. Tilsvarende gælder det også i jødedommen. Man skelner mellem tilgivelse over for Gud, for eksempel hvis man bryder de 10 bud, og tilgivelse over for andre mennesker. Hvis et menneske har begået en synd over for andre mennesker, så er det ifølge jødedommen hans pligt at gå til den forurettede og bede ham om tilgivelse. Og så er det den forurettedes ret til at tilgive ham eller lade være. Men det er min overbevisning, at så fremt en person har forsyndet sig mod en anden person, og kommer og beder om tilgivelse, så er det ikke givet på forhånd, at han får tilgivelse. Men hvilken ret har et menneske til at tilgive på døde menneskers vegne? Det er der intet menneske, der har.